Jeg vil gerne præsentere Henrik, Martin og Rasmus. Og velkommen her til den klinge. I vil gerne gå i gang. Den her. Der får en anden lille trum på. Og der er også et lille kantslamming at spille med. Hvis man får brug for det, ikke? Lyd nummer 2, den er lidt tungere. Og der er det, vi har den her lille sjove store trumme. Og det er så også de samme tammer, der med. Lille kobler. Så har vi træeren. Lidt percussion.
timbales, congas og... Og hvad har vi her? Der er vi over i de lidt specielle lydeffekter. Cajon, som jeg startede med at lave sammen med gutterne før. En lille lækker detalje. Så har vi disco. Og nu tænker jeg nok Tommy Seebach. Det gør jeg også. Lille variation den. Der ligger lydeffekter på her. Så er vi over i stemmerne. Voicing, som det hedder. Det er også over i danceafdelingen. Så er vi over i det der skrammel, som man bruger gerne til noget underlægningsbeat, hvis man har det selvfølgelig. Det er faktisk de lyd, der er i det. Skal lige percussion lyde i det her. Og alle med Rolands attack. Så det er altså ikke nok med, at det er anslaget følsomt. Det ændrer også, jo hårdt slår. Og da jeg er temmelig analog, så er jeg godt nok, jeg er meget imponeret over deres samling her, ikke? Specielt af Konga. Men vi har, her er den latin afdeling. Og den har jo også jimpen, jeg har også brugt før. Cajon. Den er noget voldsomt end din. Trommesæt, flere forskellige. Det jeg kører igennem her, det er presetsene. Kan selvfølgelig ændres. Der er 1024 lyd i, tror jeg. Mener. Lige sjov ting, den er lavet til, det er en hand percussion. Du kan også godt bruge stikker på, men så er anslaget, det er svært at styre. Det er svært at spille congas med trommestikker.
Der er forskellige akkompagnementsmuligheder. Både med og uden trommer. De her, det er forskellige percussion loops, der ligger her i. Man kan øve til en klave. Altså for eksempel akkompagnement, det er altså det. Så spiller man til. Men jeg vil egentlig bare spille en lille trommesolo. Og så bagefter vil jeg lige fortælle lidt mere om, hvad det ellers kan bruges til. Nielsen, Hirtshalsvej nummer 17. Hvem er det?